huske ham her, Hans Jørgen også, Hans Jørgen for Hobro. Han er tre sorte nærbørn. Jeg ved ikke, om de har andre typer nærbørn, om de kunne være sorte. Men det er tre sorte nærbørn, du, ja. Fra Afrika, ja. En sort kone, du. En sort kone, ja, fra Afrika. Fra Afrika, ja. Han skulle kaffe og kage fra Afrika, ja. Ja, det er ham Hans Jørgen, han skulle have kaffe og kage fra Afrika, ja. Ja. Og jeg kom ud og køre på travdår. Okay, så er travdår med træsko på, sorte børn med træsko og travdår. Ja, det var så livet. Ude på landet, ja. Det var så mit liv, ja. Og med malkekørende, og så høns og heste, ja. Heste ude på landet, så kører. Og det tager to. Det var så livet ude på landet. Ja, ham der sønnen der, Jimmy, tror jeg, Jemmy hedder han. Jemmy, ja, det er ham Jemmy. Ja, Jemmy, han er nu i Sydafrika, ikke også? Han skal til at gå 1000 km fra Cape Town til Cairo, ikke også? Ja. Det er sådan noget, der, så er bare sådan noget skørt noget. Ja. Han er bare røget for meget, det der. Stærk tobak, sagde jeg sådan. Jeg røg piv. Piv. Hvad er det, piv for piv? Det er livet. Nogle gange skal man prøve noget af det sjove. Men for mig er det gode. Det er aldrig godt. Det er aldrig godt, du. Nej, det er ikke godt, det her. Det bliver aldrig godt, det her. Det bliver aldrig godt. Jeg kan bare ønske ham held og lykke. Det er det bedste, vi kan gøre her. Bare ønske ham held og lykke, ikke også? Ja, det er det bedste, vi kan gøre. Ja.